det sted, du søger. Vi indsamler og bevarer kulturarven. Bevarer nutiden for eftertiden. Vi er universitetsbibliotek for flere tusind studerende. Vi er partner og serviceudbyder for folkebibliotekerne. På Det Kongelige Bibliotek kan du gå på opdagelse i meget mere end bøger. 2,1 million luftfotos. Over 30 millioner digitale avissider. Over 350.000 digitaliserede billeder. Videnskabelige og kulturelle tidsskrifter i digital fuldtekst. Vi leverer service, der understøtter forskning og undervisning på universiteter og uddannelsesinstitutioner. Vi løfter opgaven som national overbygning for folkebibliotekerne ved at levere service, der supplerer bibliotekernes servicetilbud til borgerne. Vi skaffer materialer fra andre biblioteker, også fra udlandet. Vi leverer materialer til sproglige minoriteter via bibliotekerne. Og vi sender artikler direkte til brugernes mailbox. Vi øger kendskabet til kulturarven og sørger for, at vi også i fremtiden kan dykke ned i fortiden.